Sit down, move inside. Ja, det er vi også. Kom her. Hold da kæft, det kommer tæt på herovre. Fuck, mand. Ej, det kommer tæt på. Det er sgu da langt tog. Ja, det er ikke vildt. Nej, kæft, men da han byggede det der, jeg var ved at tabe det. Det er også latterligt tæt på det her. Det er vist noget med i år, hvor det bliver den gerne. Okay, så det er lige på faldevæggen? Ja, det er det. Sepp han sagde, at vel i 26, der vil I vist gøre, at vi kunne køre her. Sidst så tæt på det. Nej, altså det bliver det bare med. Fuck, man sidder tæt på herovre.